Så er man indlæg. Hold kæft. Og jeg er Mathias Dalsgaard. Første gang! Og der kommer den! Ja, stakkels Tulla. Prøv at lave indlæg til mig. Ja. Og så skal filme. Ja. Ja. Og så er det mig, Linus Jonsen. Klar, Mathias? Lige på stregen, Mathias. Ej, det er dem, jeg laver. Så laver man lige et indlæg. Han laver hovedet på, men den går ikke ind. I stedet siger han, nej! Jamen, den skal fandme være lidt hårdere. Nej, den skal ikke være hård, den skal være hurra. Ja, måske. Bum. Så tæmmer man lige bolden der. Bum, så laver man lige et indlæg nu. Bum, så sidder den ikke perfekt. Bum, så skyder han med score. Bum, så laver han gudjubelscenen. Bum, så laver han lige Ronaldo slap af. Men det gør han så ikke. Bum, allerede et indlæg. Bum, slap af for helvede. Mathias, det er ikke sådan. Sådan her. Mathias, den skal du have. Laver du indlæg igen? Du kan lige herud. Bum, bum, bum. En flot bold, ikke også? Grund af, vi bor i Mosbjerg. Men jeg bor så i Blæsbjerg. Og vi er sportsidioterne. Se, han kan ikke finde ud af at ramme en bold ordentligt. Jeg er fandme også mest vant til indlæg. Så skal jeg lige lave indlæg igen her. Bum, sådan Mathias. Så meget igen der. Klar, Linus? Ja. Den skal du have, Linus. Jeg tester dig bare lige lidt nu. Okay. Stakkels Tulla.
Er du klar, Linus? Ja. Lad mig lige Messi her. Den var vist lige inden den der, var Linus? Ja, det var den. Linus, skal vi så lige lave et brag af sidste indlæg? Nej, jeg mangler sgu 2 mere. Okay, så tager vi 2 mere. Hvor er jeg ikke rigtig kommet ud af en indlæg. Den var lidt slatten, den der. Jeg ved fandme ikke et brag af sidste indlæg. Nej. Men det kommer til gengæld nu. Hvis du misser på den her, så står jeg der ihjel. Ja, så må vi jo håbe, jeg ikke misser. Står jeg ihjel? Jeg missede da ikke. Jo, jeg kunne i hvert fald ikke ramme den med mit hoved. Hvem siger også, du skulle ramme med hovedet? Hvem siger også, at den ikke kan ramme din bare røv? Og nej tak, jeg vil ikke se den. Kom her med Tolla. Så må vi sgu da sige farvel nu. Hvad? Skal vi ikke sige farvel nu? Nej, Hvorfor ikke? jeg stadig lave indlæg på dig. Han tager i krydset! Men du må godt sige farvel til kameraet. Okay, farvel til kamera. Hej hej! Hej.